Hej, velkommen til min PowerPoint her. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om et forsøg, der drejer sig om blandbarhed. Forsøget har jeg lavet i laboratoriet på Rybners Gymnasium, og jeg hedder Homhaj Lung, går på 1. A, og min lærer hedder Sonja Poulsen. Så lad os gå i gang. Formålet med den her forsøg er halvholdsvis meget simpelt, da det var ikke store forsøg, der er tale om her. Jeg vil tage nogle stoffer og blande sammen med nogle stoffer, som vi kender i forvejen, og i dette tilfælde er det vand, ethanol og heptane. Og dermed kan jeg påvise stoffets opløselighed i de tre nævnte opløsninger, det vil sige om det er polar eller upolær, og samtidig undersøge om der er tale om ionforbindelse eller molekylærforbindelse ved at kigge på stoffets opbygning. For at kunne forstå forsøg, er der nogle teori, man skal have kendskab til, og en teori er elektronegativitet. Elektronegativitet er meget simpelt, det handler bare om et grundstofs evne til at trække elektroner, og elektronegativitet af stofferne kan findes i det periodesystem, som er vist hernede. Næste teori er polar og upolær molekyler. Et molekyl indeholder et eller flere elektronegative atomer. Et molekyl er polar eller upolær afhængig af forskydning af elektroner ind i molekylet. To polar eller to upolær stoffer kan blande sig sammen med hinanden. Det vil sige, at hvis du nu har en polar stof og en upolær stof, så kan det ikke blande sammen med hinanden. Forskel af elektronegativitet. Hvis forskel er 0,5, så er der tale om en polar molekyl, fordi så er der sker en forskydning af elektroner i molekylet. Hvis forskel er mindre end 0,5, så er der tale om en upolær, for der så sker der ingen forskydning. Vi kan tage et eksempel som vand. Vand består af en hydrogen og en oxygen. Hydrogens elektronegativitet er 2,1 og oxygens elektronegativitet er 3,5, og man kan finde forskel af elektronegativitet ved at trække dem fra hinanden, og de så giver 1,4, og 1,4 er større end 0,5, så derfor er vand polar. Ionforbindelse og molekylærforbindelse. Ionforbindelser opstår, når et atom fra gruppe af metal bindes sammen med et eller flere atomer fra gruppe af ikke-metal. Ionforbindelse kaldes også for salt. Molekylærforbindelse opstår, når to eller flere atomer fra ikke-metal finder sammen, og her har vi to eksempler. Den ene er natriumklorid. Den består af en natriumion og en klorion, og natrium er metal og klor er ikke metal. Derfor er natriumklorid en ionforbindelse. Og her har vi vand, og vand består af en hydrogen og en oxygen, og de begge to er ikke metal, så derfor er vand molekylærforbindelse. Og strukturformler er vand, ethanol og heptane. Her har vi en strukturformel af vand, og den består af to hydrogen og en oxygen, og hydrogen har en elektronegativitet på 2,1 og oxygen har på 3,5. Derfor kan man finde forskel af elektronegativitet ved træk fra hinanden, og så de giver 1,5, og 1,5 er større end
0,5, derfor er vand en polar molekyl. Og det endelig sker i molekyl, det er at oxygen er stærkere end hydrogen, derfor trækker den elektroner til sig. Så det sker bare en forskydning til oxygen. Og her har vi strukturformler af en etanol. En etanol kan både være polar og upolær, fordi den består af en alkaner og en OH-gruppe, og alkaner er upolær, fordi den består af carbon og hydrogen. Carbon har en elektronegativitet på 2,5 og hydrogen har på 2,1, og forskel er 0,4, dermed er mindre end 0,5, og det er derfor den er upolær. Og så OH-gruppe, den består af hydrogen og oxygen, det er det samme som vand, derfor er den polar. Og hernede har vi strukturformler af heptane. Heptane består også af carbon og hydrogen, og det har en elektronegativitet på 2,5 og 2,1, og dermed er forskel 0,4, derfor er det upolær. Materiale til dette forsøg skal man bruge en rørpind til røropløsning og stoffer sammen, hvis de har brug for, og et hvidt underlag for at gøre det nemmere at se om stoffer opløses eller nej. Og et hvidt papir er en god idé. Nogle engangspipetter til at suge opløsninger op og hælder i glasset med. Og har vi brug for nogle små kolber til at det er her, hvor opløsning og stoffer skal blande sig sammen. Og de kemikalier vi skal bruge, der er to stoffer skal opløse, og de her stoffer skal opløses i det her opløsning. Og vi har brug for natrium, klorid, kobber 2 sulfat, diode, sukrose, frityrfedt og pentan. Og så det skal opløses i vand, heptan og etanol. Eksperiment fremgangsmåde. Første skridt skal man hente 6 af de små kolber, og derefter stille dem på et stykke papir. Og næste skridt er, at man skal fylde de kolber op med de 5 stoffer, som skal opløses. Og det vigtige er, at man husker at notere ned på papir, hvilken kolber indeholder hvilke stoffer. Og når man har stoffer, som skal opløses vand i kolber, så er man klar til at hælde vand i kolber, og derefter kan man bruge rørpind til at røre dem rundt i opløsningen, for at det går hurtigere. Og på samme måde skal man gøre med de 2 andre opløsninger, etanol og pentan. Og her har vi resultat af reaktion med vand, resultat af reaktion med etanol, resultat af reaktion med heptan.
Og for at gøre det nemmere og mere overskueligt, har jeg smidt resultater ind i skema. I kan herude på venstre side se navnet af de stoffer, som der var nede i glas, og her kan man se kemiske formlen af dem. Og så har vi opløsninger, som stoffer skal opløse i, og vi har opløses i vand, opløses i ethanol, opløses i heptane. Og nu kan vi tage natriumklorid som for eksempel i vand har vi fået den opløst, og vand er polar, som jeg har nævnt i teori slides, at vand er polar, og vi ved at stoffer der ligner hinanden kan opløses med hinanden. Vi kan derfor gå ud fra det siger at natriumklorid er polar, og hvilken også viser resultater fra forsøget. Og vi kan derimod sige at ethanol og heptane er opolar, for de kan ikke opløses med natriumklorid, og vi ved at natriumklorid er polar, og det er kun to stoffer, som ikke ligner hinanden, kan ikke opløses. Derfor kan vi konkludere, at ethanol og heptane er opolar. Vi kan tage et andet eksempel som diode. Diode kan ikke opløses i vand, og siden vand er polar, så er diode opolar. Og ethanol og heptane kan opløses med diode, og ethanol og heptane er opolar, så er diode også opolar. For at finde ud af om stoffet er ion eller molekyler, skal man kigge på stoffets opbygning. Altså natriumklorid består af en metal og ikke metal, så derfor er natriumklorid ion. Og så vi tager sukrose som for eksempel, og den består af en carbon, en hydrogen og en oxygen, og det alle sammen er ikke metal, så derfor er sukrose molekyler. Og så på den samme måde kan man læse ved de andre stoffer og sige om det er ion eller molekyler. Og til sidst kommer vi til konklusion. Her kan jeg konkludere at natriumklorid er polar, kobber 2 sulfat er polar, diode er opolar, sukrose er polar, frityrfedt er opolar, pentan er opolar, vand er polar, heptan er opolar, ethanol er opolar. Min PowerPoint slutter her, og tak for at se med.